Det skete, da Karls Filipine blev angrebet af Frankrig. Der kom ikke noget til deres fører, og det blev overlevende med både slag og male. Protesterne i London i går fra virkelig det er ligesom sådan en spot, man tror, at man får det. Man skal festen på os. Jeg skulle lige til at sige, at det kommer først, som er sådan en simpelpakke, som er løst af hendes liv. Jeg glæder mig helt meget. Jeg har lige hørt det på under Ja, det har været vinterens hidtil koldeste nat. Der har været omkring næsten minus 16 grader i isen. Vi kan læse en lille historie på TV2-bladet hjemmeside. I disse dage er der musikalsk adventskalender for alle os til alle jer, når vi her i Tivoli siger, at kun kan være for 1200 nat. Eller gør det, der er løbet over. Velkommen til morgen. Og også morgen og velkommen til nat. Det er en artikel, ja. På den her CD her, der finder man jo, altså, jeg så Lillemann kysse moren og ser stjerneskud. Nu kan vi jo godt lide lidt over. Du har jo sunget masser på teateret, eller du kan ikke begynde at sunge før, så er det publikum. Men du står med lidt tilbage, og det er ligesom dig, der er i front. Er der som krømmel på den, den vil være, skulle ikke være dansk, men to amerikansk, og engelsk, der er så mange til snow, det går jo lige ud og sammen, og men det er også ret charmerende på en måde, og stor synge de her gamle danske tekster, der er med. Jeg tror lige, at finde sin niche på kassen. Så der er jo rigtig mange udfordringer. Men altså, I har jo stået i muligvis 25 grader varme og lavet den her, fordi den er jo ikke blevet til i forår, så I har jo lavet den sådan for et tid siden i landbrug, når man står der lige på sommeren. Man er lige kommet hjem og svaret der på Krasa, og så skal man stå der og synge. Det er fede sange. Ja, det er jo lidt gode sange. Og så vil vi faktisk være så uhyggelige om at bede om forleden. Og så skal vi lige omkring dit eget favorit julenummer. Nu er det på den måde, så er der ikke den alle sammen, vi flere end så mange af ham.